God aften og velkommen til lodtrækningen til KIF-koppen 2011. Der er tilmeldt 14 hold, og de bliver fordelt i 4 grupper. 2 med 4 hold og 2 med 3 hold. Til at fortsætte lodtrækningen har vi barchef Hans Henrik Juhl, og til at overvåge den har vi fodbolddommer Anders Skulager Larsen. Nej, tak. Og jeg synes, vi går i gang. Først vil Hans Henrik Juhl trække et hold fra denne gruppe, og derefter et gruppe fra denne gruppe. Syv anden. Og de spiller i gruppe A. Ni tredje. Spiller i gruppe C. Fem anden. Spiller i D. Sådan, D. Og jeg skal ikke tage gruppen nu. Jeg skal tage holdet. Ja, for spændingens skyld. Ja. Det vil vi gøre næste gang. 3 først. Som er den ene dommers gang. Spiller i gruppe C. Hvis det vender sådan. Det vender på en af de her måder. Gruppe C. Et første. Spiller i, så er vi lige en inden for midten. Også gruppe C. Kom igen. Hvordan skal det vende? Det skal vende. Sådan der. Sådan der. Nej, det er ligegyldigt. Det er næsten en cirkel. Så lægger vi den der ned igen. Det er fordi den der er tættere på, vi stiller den væk. 7 første. Min egen gang. Spiller i gruppe C. Er det alle sammen C? Nej, jeg skulle være færdig nu. Nå, nu skulle der helst ikke være flere gruppe C. Alle 4 hold i gruppe C er nu fundet. Det er 9 tredje, 3 første, første anden og 7 første. Ja. Så bliver det spændende. Om der overhovedet kommer nogen i gruppe B. Det er 6 anden først. Og de kommer i gruppe A. Det er tydeligt, at der ikke er nogen, der vil i gruppe B. Fik du printet nogen ud af det? Den næste i rækken er 7 stuen. Og de spiller i gruppe B. Her! Der var der kom. Der kom nogen. Der kom nogen. Så går vi... Så skal vi det her. Det bliver lidt nemmere, så der er ikke så mange tilbage. Og det er 3 stuen. Som skal spille i gruppe B. Gruppe B. Lige et øjeblik. Jeg er lige blevet lidt tøj her. Skål! Skål! Det er jo dejligt med sådan en top, der. Dejligt med en top. Skal vi fortsætte? Jeg kan måske nævne nu, at der til spillerne vil være top under turneringen. Nej, naturligvis. Det er jo derfor, vi drikker top. Vi er næsten sponsoreret. Bortset fra, at vi ikke er sponsoreret. Det er 8 første. De forsvarende mestre. De forsvarende mestre, som har afleveret sidste års pokal, så den er... Der skulle ikke være problemer der. Det er blevet kontrolleret.
de spiller i gruppe A. Gruppe A. Har vi på 1/3. 1/3. Som skal spille i gruppe A. Gruppe A. Så er alle holdene i gruppe A fundet. Det blev 7 anden, 6 anden, 8 første og 1 tredje. Ja. Så er det jo spændende. Så er der Indtil videre skal ingen kollegier møde hinanden. Nu vil det være lidt kedeligt, hvis den næste jeg trækker det er B. Det vil jeg ødelægge. Kan vi ikke rigge den her? Nej, jeg kan ikke se, hvad der står. Desværre. Det er en fuldstændig tilfældig lodtrækning. Vi har 9 første. 9 første. Og vi skal spille i gruppe D. Og det er jo i mindste lidt spændende. Lidt spændende. Det vil jo være fint, hvis den... Hvor fanden mangler vi en? Mangler egentlig i gruppe D, og så Nå, Gruppe B. det er jo fint. Det er jo fint. der er nemlig kun 3 i hånden. Vi har 4 anden. 4 anden. Som vil spille i gruppe B. Så gruppe B kommer til at bestå af 7 stuen, 3 stuen og 4 anden. Og det sidste hold, vi kan lige så godt åbne her først. Vi ved jo alle sammen nu, at det er gruppe D. D. Og dem, som vi skal have placeret i gruppe D, må være det hold, som sidder tilbage og tænker, vi er glemt. Det er 3/3 årgangen. Og det vil sige, at gruppe D kommer til at bestå af 5 anden, 9 første og 3 tredje. Og vi siger tak til Hans Henrik Juhl og Anders Ulla Larsen for at foreslå lodtrækningen. Tak for øl. Ja, det siger jeg også. Skål! Skål! Han har altid været lidt bagefter. Og turneringen begynder som sagt Sankt Hans aftensdag kl. 12. Vi mødes udenfor i foren og bevæger os til vores 2 nye fodboldbaner ganske tæt på. Godnat og tak for i aften. Det er meget fint, jeg fik drukket en øl under trækningen. Det er også meget.